Claus. Ja? Jeg skal lige snakke med dig en gang. Hvad er det, der er foregået mellem dig og Carl Christian? Hvad mener du? Ja, de penge skulle være brugt på en knald. Det er det, jeg mener. Hvad sker der, Bitten? Ja, Claus har på en eller anden måde vundet Carl Christians pengegaver. 6.000 kroner. Ej, har du vundet, eller hvad? Prøv at høre. Lad os lige tage det helt roligt. Ikke, Bip? Ja. Jeg har spillet med Karl. Karl, hey, come on. Give me five. For helvede, ikke? Og det var for sjovt. For sjovt? Det var Karls idé. Han ville spille om penge. Hvad havde du forestillet dig? Han er et barn, altså! Det var for sjovt. For sjovt? Det er ikke særlig sjovt, det her. Det var for sjovt. Jeg ville give pengene til Hasse. De er her, men vi fandt det snart. Dem tager jeg. Tak. Der er ingen grund til at lave en scene. Nej, der er ingen grund til. Skat,